Billedets data. Det her billede det er malet af Martin Bigum i 2008, og det hedder The Challenge. Det er 190 x 135 cm akryl på lærred. Primær beskrivelse. På billedet der ser vi Jesus med guldhår, vinger og glorie, som er nogle religiøse symboler. Samtidig der har han også en ble på. De her religiøse symboler de giver os en hellig effekt til billedet. På billedet der er også en masse puslespilsbrikker i mange farver og enkle områder, der ligner en nattehimmel med stjerner. Jesus han blafrer med sin højre tommeltot og har samtidig et lidt ironisk ansigtsudtryk. Tema. Temaet kan være at få alle brikkerne i livet til at hænge sammen og gå op i en højere enhed, og om hvor svært det kan være. Her er titlen The Challenge. Selv Jesus han kan ikke få det hele til at gå op, og derfor der blafrer han for at komme tilbage til himlen, hvor han hører til. Formel beskrivelse. Komposition i billedet er dynamisk, da der er brugt mange diagonaler, og linjerne fra puslespilsbrikkerne rammer ind i Jesus, hvis man fortsætter dem. Jesus han er placeret lige i det gyldne snit lidt til højre, ligesom hans højre hånd også er. Enkelte dele i billedet er illustrationsrum, for eksempel brikker og Jesus. Der er dannet kaos med puslespilsbrikkerne, men Jesus han står fast og skaber stabilitet, da han står lige og skaber en lige linje gennem billedet lodret. Samtidig er der også en vandret linje, som går fra den ene side hen til hans glorie. Dette skaber en smule stabilitet midt i det kaos, der er skabt. Farverne skaber også kaos, mens den hvide baggrund skaber ro og giver en fornemmelse af renhed. Det kan også give en fornemmelse af tomhed. Jesus guldhår får ham til at virke hellig, selvom han faktisk ligner et helt almindeligt menneske. Man kan ikke finde nogen konkret lyskilde i billedet, men man kan se, at lyset kommer forfra, da der er lidt skygger ved hans fødder. Tolkning. Den hvide baggrundsfarve kunne efter vores synspunkt symbolisere tomhed, helligånden og renhed. Vi ser hans højre tommeltot, som om han står og blafrer for at komme tilbage til himlen. Han hører ikke til her på jorden, og han er fortabt, fordi livet er et stort kaos, og det kommer til udtryk i de mange farver på puslespilsbrikkerne. De brugte farver er ikke det, vi for det meste vil forbinde med Jesus. De er meget kraftige og pangagtige, og de står lidt i kontrast til Jesus, som ellers bare er helt naturlig.